Okay, her har vi en stor bøtte stjernemix, meget stor bøtte, og en skålfuld cherrytomater, økologisk. Skal vi gøre noget se, hvad min lille dreng helst vil have. Slik, kæmpe bøtte, eller cherrytomater. Anton, hvad vil du helst have her? Hvad? Hvis du kan vælge en af de to ting her, du får lov til at spise alle sammen, hvad vil du så helst have? Vil du helst have tomaterne? Ja. Er du sikker på, at du ikke vil have hele bøtte slik? Er du sikker? Ja. Jeg ikke vil have. Du vil ikke have slik? Du vil bare have tomater? Både begge to. Begge to? Ja. Og du kunne må vælge en. Det er flot, skat. Jeg synes, det er lidt flot. Så tager du nogle tomater. Du må også gerne smage slik, selvfølgelig. Ikke? Jeg vil gerne have diamanter.